开。小妹，ej, det er mega godt at se dig igen. Ja, yeah, lad os godt se dig. Jeg savner dig. Er du sådan nervøs hver dag? Så lidt. Jeg tror, det bliver sådan okay. Vi skal bare være sådan lidt ligeglade. Ja. Jeg tror også sådan, der er sikkert nogen, der kommer til at kigge og sådan noget, men... Ja, det er lige bare. Det er i hvert fald, jeg har dig. Skal vi komme afsted? Ja. Skal vi smutte? Ja. Ja. Gider ikke godt lade være med at kigge på mig og min kæreste? Jeg synes, det er virkelig irriterende. Altså, det er okay at være lesbisk, altså. Og hvis jeg har noget problem, så synes jeg bare, at jeg skal gå. Okay? Hallo? Hvorfor svarer I ikke? Det er jo en ananas.